Jeg vil prøve at give et bevis for formlen til at beregne arealet af en trekant ved hjælp af sinus. Og så, sætningen siger jo, at for en vilkårlig trekant ABC, så gælder der de her tre formler til at beregne arealet med t lige med en halv gang a gange b gange sinus til c, og de to andre versioner, som vi husker. Og sagen er jo her, at hvis man altså kender to sider og den mellemliggende vinkel, så kan man få beregnet arealet ved hjælp af formlerne her. Det vil jeg gerne prøve at bevise, men jeg vil kun vise det i det tilfælde, hvor trekanten er spidsvinklet. Vi skal jo faktisk bevise det i det tilfælde, hvor også trekanterne er stumvinklet, men det er en opdeling i to tilfælde. Og jeg vil altså kun bevise, at formlerne er sande i det spidsvinklede tilfælde. Jeg tegner en skitse af figuren, en trekant, en spidsvinklet trekant. Vores trekant ABC. Og i den trekant, der vil jeg nedfælde en højde for B. Vinkelret på den modstående side i et punkt, jeg kalder D. Og vi har jo altså A her, og vi har C her, og højden kalder jeg HB. Og vi har selvfølgelig stadigvæk, at B det er det lange stykke her. Godt så. Lad os prøve at kigge på trekant BCD. Det er altså den retvinklede trekant, jeg får dannet ved hjælp af højden. Så den er retvinklet. Og i en retvinklet trekant, der kan vi kigge på sinus til en vinkel, og i det her tilfælde vil jeg gerne kigge på sinus til vinkel C. Og hvad kan vi sige om den? Jo, det er jo den modstående katete. Det er i det her tilfælde HB. Den modstående katete til C, det er HB. Divideret med hypotenusen, som i det her tilfælde er A, da A ligger over for den rette vinkel. Og i den vil jeg gerne prøve at isolere HB. Det gør jeg ved at gange med A på begge sider, for at ophæve divisionen med A her. Så A gange sinus til C er lige med HB. Lad os gå tilbage og kigge på trekant ABC. I trekant ABC der ved vi, at vi kan beregne arealet ved at sige en halv gange en højde gange grundlinjen. Og her der kan vi jo bruge HB som højde og B som grundlinjen. Lige før der fandt jeg et udtryk for HB, nemlig at det var lige med A gange sinus til C. Så det indsætter jeg på HB's plads. Så får jeg en halv gange A gange sinus til C gange B. Og det var dejligt, fordi så er jeg faktisk færdig. Og det bliver helt tydeligt, hvis jeg lige bytter rundt på sinus til c og b. Og det har jeg lov til, da faktorernes orden er ligegyldig. Og hvis jeg gør det, så får jeg altså en halv gange a gange b gange sinus til c. Og det var den første af de tre formler. Men beviser de to andre formler på samme måde, man skal bare bruge nogle andre højder. Så det vil jeg ikke vise her. Hermed har jeg bevist sætningen i det tilfælde, at trekanten er spidsvinklet. Det var alt for nu. Moin.